Jeg har aldrig rigtig været sådan militært ud. De fleste børn fik eventyrisk godnat historie, da de var børn. Jeg fik militær historie, krigshistorie af min far. Til at starte med, så beundrede jeg det. Jeg som barn beundrede det. Jo mere jeg voksede op og ligesom dannede mit eget billede, jo mere jeg tænkte, det er ikke noget for mig. Så jeg har aldrig rigtig set ned på det. Jeg har bare ikke givet det at associeres med det, eller være en del af det. Altså det var en af min fars drømme, det var at ligesom komme i militærskolen for eksempel. Så var jeg sådan, nej, det kommer ikke til at ske. Og så får man ligesom en smagsprøve af, hvordan det kan være. Vi var for eksempel mig og Pilu, og der var i sådan en træningscamp, der varede en måned, lidt mere end en måned, hvor vi var ude og marcherede 35 km op efter. Så leger i skoven, ude at skyde, lære det der militærsprog. Det var fedt, altså det var en fornøjelse. Så efter træning, og så lavede vi bål og sådan noget, så lavede vi os rundt om bålet. Og normalt, så god soldater aldrig finde på at fortælle sådan noget. Men fordi det var en del af ligesom træningsprocessen, og ligesom vi så lærte beaten at kende for hver aften og hver dag, der gik, så åbnede de sig mere og mere op, og så fortalte de så de forskellige situationer, som de har været igennem, både i Afghanistan, men også i Irak. Og der kunne jeg ligesom godt relatere til de historier, jeg fik som barn, og så de der historier. Altså jeg vidste præcis de der paralleller, der var. Det er skræmmende, men også beundringsværdigt, at de kan snakke om det. Og være sådan at være helt. Det er et arbejde for fanden, ikke? Jeg har lært at forstå min far bedre, og ligesom få et indblik i en brøkdel, hvad han har været igennem. Har du familie? Og søskende og sådan noget? Jeg har en lille søster. En lille søster? Hun er 16 år. Hvad hedder hun? Hun hedder Majida. Hun skal begynde i gymnasiet.